Jeg tror på, at det er ret vigtigt at kende sin genre. Nu det her, der er sådan, vi har noget, det er nærmest, I har set 2 verdener, Niels Arden opleves film. Altså sådan, I har her et eller andet noget med, der er noget komedie og ungdomsfilm, der møder noget sådan den her mere alvorlige drama. Eller det jeg prøver at sige, det er, at jeg tror bare, det er vigtigt, at man kender sin genre og har, hvad kan man sige, tit kan jeg i hvert fald godt lide at have nogle referencer, nogle film, der minder om, og siger, det er sådan lidt, at det kan ikke det helt det samme, men så man ligesom ved og kan kommunikere til sit hold og ved, hvor man stiler henad, og så du så ved, hvad er det, du prøver at kommunikere til publikum, altså du har publikum med hele tiden. Fordi nogle gange, jeg har også undervist ude på Station Next og sådan noget, så kan der godt være sådan en mærkelig genreforvirring eller genreklasse. Det ene øjeblik, så er det sjovt, og så det andet. Det kan også sagtens fungere nogle gange, at drama møder gys, møder det ene og det andet, men man skal bare være bevidst om det. Hvad man ligesom, fordi som publikum, det er jo helt banalt, når vi går i biografen, så ser vi en plakat, og så siger vi, men det er tømmermand i Las Vegas, der vil jeg ind og græde, fanden, jeg har en eller anden gyser, så ved du har nogle forventninger, og dem kan du så ligesom læne dig op af. Og det synes jeg er sådan noget positivt. Der er så andre, der så mener, det er lidt for amerikansk måske, men ja, hvad siger I? Jamen man kan sige, at genre er måske et lidt misbrugt ord. Okay. Altså på den måde, især hvis vi begynder at lave genrefilm i landet med 5 millioner mennesker, og siger, at det her er min målgruppe, så er den kun 20.000 nogle gange. Ikke? Det holder ikke. Altså det bedste er det faktisk at lave en god film. Og man kan sige, at jeres største problem var faktisk, at I ikke vidste, og der er jeg fuldstændig enig med Martin om, at hvorfor en film I gik i gang med. Altså, og vi ændrede den lidt undervejs. Så vil I nok, hvis I havde vidst, hvad I gik i gang med, så har I nok også fået moren ind. Og så har I også fået den, skal vi sige, hvad er det man kalder point of attack, eller hvad det hedder, hvorfor faren tager hen til den fest. Altså det er det største hul. Og det har I nok fundet ud af, hvis I, som du siger, ligesom sagt, det er denne her film, I vil lave. Så er det ligegyldigt, om det er gys eller drama eller hvad som helst. Bare man er helt bevidst om, hvor man går fra A til B. Og det er rigtigt nok, det skal hele holdet, det er alle spillere, det skal alle være enige om. Også producenten, ellers kommer man til at skændes med sin instruktør undervejs. Og det er ikke sjovt, så skal man bare fyre vedkommende. Det gør man så i USA, nemlig. Det gør man bare ikke i Danmark, desværre. Altså, jeg vil også bare sige, i forhold til det med genre, det er jo en snak, men en ting, som er helt klart er vigtigt, og hvor jeg måske lige kan addere en ting til det, vi har sagt, det er, at alle spillerne er med på, om ikke hvad genren er, så i hvert fald hvad tonen skal være, fordi jeg synes faktisk, at faren falder en lille smule ud, og det er ikke måske hans egen skyld, men han er allerede i sit tøj karikeret voldsomt, og det spiller han også, så han både ser karikeret ud, ikke? At det der er sådan en nørdet, religiøs type, ikke? Og man har allerede placeret ham, når man ser ham, så siger man, ham der, han er en idiot, ikke? Og det vil jeg sige, det er jo både noget med den måde, han er dresset op på, og så spiller han det måske også lidt for tydeligt, så det er ligesom smør med smør på, eller hvad det hedder, ikke? Dobbeltkonfekt. Så derfor bliver han måske lige en ufrivillig kende komisk, og det har nok ikke været hensigten. Og så er det, man får til det med, at det er en komedie, eller skulle det have været for sjov, eller hvad, ikke? Men det skal alle spillerne være med på. Det er jo selvfølgelig instruktørens opgave.